Velkommen til Matematik C på Flex. Jeg hedder Kaja, og jeg er en af lærerne på kurset. I den her video vil jeg vise dig lidt rundt i Moodle-rummet, så du bedre kan finde vej. Allerførst så kan du se os, der er lærere her i bloggen, der hedder Kontaktundervisere. Og der kan du også finde vores e-mailadresser. Nogle gange sender vi nogle beskeder her i sidste nyt. Der er en statusbar, hvor du kan følge din progression. Det er sådan, at når du begynder at aflevere opgaver, så vil de her firkanter efterhånden blive grønne. Og når du er nået helt frem til den sidste her, så er kurset færdigt. Så du kan altså følge, hvor langt du er i kurset her. Her er en genvej til et system, der hedder Edcom, som du kommer til at arbejde med. Edcom består af nogle videoer og quizzer og animationer, som skal lære dig matematikken. Så kan du finde de obligatoriske materialer her. Du kan finde en formelsamling. Og så tror jeg, jeg vil gå til her allerøverst oppe, der har vi alle modulerne. Det er jo sådan, at Matematik C-kurset består af 9 moduler. Modul 0, 1, 2 og så videre op til 8. Og du kommer frem til materialerne ved at klikke her. Inden jeg lige klikker der, så vil jeg lige tage nogle af tingene hernede. Blandt andet er der et debatforum. Det er et sted, hvor du kan stille spørgsmål, og du kan du kan svare på andre spørgsmål også. Du kan debattere med de andre kursister, og vi lærer, vi holder også øje med, om der er noget, vi skal svare på. Så går du i stå i en opgave eller noget, så er det her i hvert fald en mulighed for dig at få hjælp. Så står der lidt forskellige informationer her. Og kort om kurset, ja, hvis du skal se det hele, så bliver du nødt til at klikke her på overskriften, så får du hele teksten at se. Og der er også en oversigt over alle modulerne. Der navigerer du herover i højre side, modul 0, 1 og så videre, så du lige sådan kan få et overblik over, hvad handler modulerne om. Kort om Flex. Så der står lidt om at være Flex-kursist. Og eksamen, det er nok interessant lidt senere, men der står en masse informationer om eksamen, når du klikker ind her. Og her vil vi også skrive mere aktuel information, når eksamen nærmer sig. Altså det kunne være tid og sted for eksamen for eksempel. Og endelig er der bogkontorets åbningstider. Så lad os lige prøve at klikke ind på nogle af modulerne her. Modul 0, det er altså den, du starter med. Lige klik ind. Så står der noget her om, hvad det er, du forventes at lave i modul 0. Og noget information om Office 365. Du kan som kursist på KVUC gratis hente Office 365, hvis ikke du har den. Og hvis du skal have lidt vejledning til det, så klikker du her, så kommer der en video frem, der viser dig det. Så er der også en opgave knyttet til modul 0. Den kan du klikke ind på her, eller her. Jeg klikker lige ind her. Så står der en beskrivelse af, hvad opgaven går ud på, og der er faktisk også lidt hjælp her. Der er blandt andet en video om, hvordan man bruger formeleditoren i Word. Det er nemlig sådan, at modul 0-opgaven er sådan en meget teknisk opgave, der bare skal vise, at du kan skrive en opgave og uploade den i Moodle. Så når du har lavet det, der står, så klikker du på besvar opgave og afleverer den. Ja, lad os prøve at gå videre til modul 1. Modul 1 er jo så det første rigtige faglige modul. Det handler om ligninger og tal, og der står nogle informationer her til dig. Blandt andet skal du gå ind i Edcom,
Og du skal lave nogle quizzer i Edcom. Edcom, det var jo det system med videoer og quizzer og animationer. Og du kommer ind til Edcom ved at finde bloggen herovre i højre side. Og når du klikker ind i Edcom, så kunne det for eksempel se sådan her ud. Hvis din side ikke ser sådan her ud, så skal du lige ind og vælge hold, og så skal du vælge det, der hedder Flex Matematik C. Så kommer du frem til det her. Og hvordan du videre gebærder dig i Edcom, der ligger nogle videoer i Moodle. De kommer nemlig hernede. Kom i gang med Edcom. Der ligger en video her, og der ligger en video her. Så det er vigtigt, at du lige kigger på dem, inden du kaster dig over det. Hvis vi går lidt længere ned i, vi er stadigvæk i modul 1, går lidt længere ned, kom i gang med Edcom, så er der noget om de faglige mål, hvad du skal lære i modulet. Der er en skriftlig aflevering, og så ligger der faktisk i bunden lidt flere hjælpevideoer. Der ligger blandt andet en video til, hvordan man bruger sin lommeregner og et eksempel på at løse en formelopgave. Så når du har arbejdet dig igennem Edcom og besvaret quizzerne, de er obligatoriske. Du skal bestå quizzerne for at have besvaret modul 1. Så skal du derudover også besvare en skriftlig opgave, som du finder her. Der er faktisk et evalueringsark med til det, så når du har læst og besvaret modul 1, afleveringsopgaven, ja, så kig lige i evalueringsarket, om du har fået de rigtige facit, og om du har skrevet nok tekst. Og så besvarer du opgaven. Ja, og det sidste, jeg vil vise, det er, at allernederst på alle Moodle-sider, der ligger faktisk sådan et område her, hvor man kan få yderligere hjælp. Der er nogle praktiske oplysninger om bibliotek og IT-hjælp og studiekort og den slags. Der er også noget om værksteder. Her kan du finde åbningstiderne for matematikværkstederne. Der er værksteder både i S1 og V8, hvor du kan komme og få hjælp af en matematiklærer. Der er også lidt om eksamen. Og så er der om vejledning. Og her er det især HF Flex, der er vigtigt for dig. Så der står noget om, hvordan du kan komme godt i gang. Læs din velkomstmail grundigt. Der står rigtig mange vigtige informationer. Der står lidt om Moodle. Fronter er ikke aktuelt for dig formodentlig. Der står blandt andet også noget om Ludus Web. Det er der, du kan tjekke dine afleveringsdatoer. Det er jo sådan, at som flexkursist har man individuelle afleveringsdatoer. Og du skal ind i Ludus Web for at finde dine datoer. Så hvis du klikker her, så kommer der en video, der viser, hvordan du kan tjekke dine datoer. Der er også noget her, lidt vejledning til, hvordan du afleverer i Moodle. Hvis du ikke lige kan se det, så er der en video, der viser det. Og også, hvordan du kan se den feedback, som din lærer har givet dig på opgaven. Så rigtig vigtigt at gå ind der. Så er der også noget med, hvor du kan få hjælp henne, hvor du kan få faglig vejledning og flexvejledning og IT-hjælp og rådgivning og støtte. Så endelig brug os, hvis du har behov for det. Ja, så tror jeg, at vi kom nogenlunde rundt om det meste. Så jeg håber, at du nu har et lidt bedre overblik over, hvordan du finder rundt i Moodle og i Edcom.